Hej og velkommen til den her gennemgang af Kapani. Jeg vil gerne prøve at vise dig lidt om, hvad det er, man kan bruge Kapani til nu her i dens nuværende udviklingsstatus. Der kommer jo mange flere ting løbende til Kapani, men allerede nu kan du bruge det i din hverdag til at opnå en lidt slankere linje. For at tilmelde dig, så skal du trykke på Se mere, og herinde er der så muligheden for at tilmelde dig. Så trykker man på Tilmeld her. Jeg vælger et eller andet fiktivt navn, og så vælger jeg en e-mailadresse til det. Og så vælger jeg så bagefter min adgangskode. Det er klart, at her vil du jo naturligvis bare taste dit rigtige navn ind der og din rigtige e-mailadresse her. Godt. Bagefter trykker jeg på Opret konto, og så er du i gang med Kapani. Herinde er der nogle forskellige menuer, som du kan trykke på. Hvis du trykker på sidste nyt blandt andet, så vil du kunne se, hvad har vi af driftsforstyrrelser i øjeblikket, hvor langt er vi kommet med kalorietælleren og kostplanen osv. Men det, som det hele drejer sig om, det er jo vægttabet. Så jeg trykker på fanebladet vægttab, og nu, inden jeg kan komme i gang, er jeg nødt til lige at skrive ind, hvad mine data er. Jeg er en mand, der er 182 høj, 1972. Min nuværende vægt, min ønskede vægt, måske lige med lovlig meget at tage på i vægt. Hvor længe vil jeg være om det her i uger? Vi siger, at jeg vil gerne være 5 uger om det. Og vupti, så er jeg som et i gang. Så starter jeg med at sige, min nuværende vægt, den er på 100 kilo, og jeg vil gerne tabe mig 95, eller jeg vil gerne veje 95 kilo om 5 uger. Og sådan, så er jeg i gang. Så kan du se hernede under, det jeg først gjorde, det var, at jeg tastede min nuværende vægt ind. Så tastede jeg ind, hvor meget vil jeg gerne veje, og hvor mange uger vil jeg gerne være om det. Det som Kapani så gør for mig, det er, den regner mit nuværende kalorietal ud. Hvor mange kalorier må jeg få i dag, og hvor mange kalorier har jeg tilbage, når jeg har spist noget. Fordi, når jeg starter med min morgenmad, så kan vi for eksempel sige, jamen, jeg har spist en ostemad til morgenmad. Der har jeg spist 25 gram, og det har været rugbrød. Så går jeg ned og finder rugbrød og tilføjer det. Så har jeg været en artig dreng, jeg har ikke puttet smør på. Så det jeg har gjort i stedet for, det er, at jeg har taget ost, og den tager jeg der. Sådan. Det man kan se med det samme, det er, at man kan se, hvor mange kalorier har jeg spist for i dag. Hvad er mit maksindtag, og hvor mange kalorier har jeg tilbage. Det samme kan man se herovre på grafen, hvor mange kalorier har vi spist i dag. Det vi også kan se, det er vores udvikling i vores vægttab. Nu har vi ikke været i gang så længe med den her fiktive bruger, men datoen i dag, der vejer vi altså 100 kilo. Hvis vi kigger på BMI'en, så kan vi se, at datoen i dag, det er en BMI på 30,2. Og vores ernæring kan vi også se, der har vi en del protein, vi har en del kulhydrater, og vi har en del fedt. Det vi jo selvfølgelig gerne vil have, det er, at vi vil have forholdsvis meget protein. Vi vil også have en del kulhydrater. Men vi vil også gerne have noget fedt, fordi ellers kan vi ikke nedbryde de vitaminer, vi skal bruge. Så det er et lille kig på, hvad du kan bruge Kapani til i den nuværende version. Der kommer inden ret længe i løbet af et par uger, så vil du se en ny version, hvor du allerede har en kostplan, som hjælper dig lidt. Kapani er gratis indtil 15. marts. Vi håber, du har det sjovt med det, og vi håber, det kan hjælpe dig med dit vægttab. Vi håber også, at det kan give dig en lille indblik i, hvad det er, du gør med de her kalorier, og hvordan du måske kan forbedre dit vægttab. God fornøjelse.